bedre. Vi har 1 minutter til, vi skyder hele gang. Og får jeg... Jeg var bare have lidt røg i det år. Det er jo lige røg i det år. Ah, også her. Ja. Det er hans dag. Ja, det kan jeg tro. Det vil samme ud, jeg vil sige. Det er ikke så galt endnu. Det kommer. Ja, her kan vi få en kommentar, ikke? Ja, ja, kør det bare.
Det er hovedet i gang. Vi har aldrig set noget lyn. Jeg er ude og begynde med at holde ned. Og du vil vælge. Nå. Det er jo det her, jeg kører kæret over sidste år. Så det er dårlige minder. Ja, tak. Nu er vi jo gerne holde i gang. Ja. Ja, det er i orden, det kommer på YouTube. Fordi rent tilfældigt var kameraet tændt, så
Du blev jo filmstjerne. Her holdt vi faktisk halv længe sidste år. Nu kan jeg gå i alt dernede. Det kunne være. Hey, hvor var det her? Du lige udenom.
Fy for satan. Det er jo langt, ja. Og så kom regnen. Men det er da vildt. Vi starter med de yngste, og podiet, det er placeret heroppe i området med speakerteltet ned omkring Målstein. Nu står Rico på top. Lad os starte. Velkommen hjem til jer. Lad os starte med de mindste. Lad os starte med pigerne i hjertepladsen 8-10 år. Vi har på tredjepladsen Mila Olander, aldersgruppe 4-8-10 år. Vi har på andenpladsen Charlotte Sara Lyne. Og aller øverst på punktet, der vil vi gerne se Esther Meindahl Hund.